En ny dag. Nå, mail lidt her. Hvad skal jeg med? Og Laurits? Hvad? Vent lidt. Jeg har haft et kæledyr. Der har jeg stadigvæk. Altså for sådan 3 år siden. Jeg har slet ikke spist eller drikket noget siden. Jeg har kun tåret. Og jeg prøver lige at få den ned, så jeg lige kan... Hvor er den? Hvor er den? Ja. Men jeg tager lige to fante. Det gør mig meget lavere. Det gør jeg også. Det gør mig lavere. Og den tom. Jamen. Hjælp den! Hjælp den! Nej! Jeg skal nok hjælpe den. CPR! Wait, no! Heart pump! Heart shit! Det var det. Hjælp mig, Chelsea! Nej, lad mig... Lad mig lige godt for at gå tilbage til at male. Nej. Det var da godt. For mig. Det var da godt, vi nåede at redde den. Ja. Der er lige mærket noget her. Vi nåede lige at redde den 20. Lad mig lige male noget her.